det her er noget, man kan lave på en legeplads. Først skal vi selvfølgelig lige gå over på, legepladsen, eller så, ja, så kan man jo ikke rigtig. Okay, det allerførste, man kan lave, som alle børn elsker, det er selvfølgelig at rushe. Woo! Og det bliver vi med masser af gang. Men man kan selvfølgelig også lave en anden ting. Man kan selvfølgelig rushe ned af en stang. Og så, som alle børn elsker, de elsker selvfølgelig, ja, at klatre op. Og så skal man, så kan man også lave, hvis der er et rør, kan man komme op på et, sådan her. Og så er det jo ligesom en rutsjebane. Der er rør, det er som en rutsjebane, som der er vildt sjov. Og så, som alle børn elsker, at vippe. Men det er jo også lidt kedeligt uden nogen. Så derfor vil man lave noget andet. At gynge. Selvfølgelig. Gynge er faktisk meget, meget sjovt. Og man gynger frem og tilbage. Og så vil man også rushe. Og alle børn elsker jo bølger. Selvfølgelig skal det være en bølget rutsjebane. Og så skal jeg selvfølgelig gynge på en rigtig gynge. Og som I kan se, kan ingen børn finde ud af at gynge. Det er lidt synd for børn. Men så kan man gå på line. Og alle elsker jo at vippe på samtidig med. Så linevippen. Der er mange børn, der ikke kan finde ud af det. Men hende her, hun er bare mester i det. Og alle børn elsker jo at vippe. Og så kan man lige være en smil. Så er man glad. Og næste ting, det er, at man kan kravle ind i røret. Selvfølgelig. Rør er dejligt. Men nogle gange bliver man altså også lidt træt, for det er dejligt at ligge derinde. Men når man så vågner igen, så er man klar igen. Og så er man klar. Og man kan altså godt få meget sted herinde i. Så det er bare med at passe på. Og selvfølgelig, det bedste, kan man klatre. Det går måske lidt ondt i dollerne, men altså ja. Og så selvfølgelig kan man klatre. Men altså, kan vi slutte videoen af nu. Og så kan man jo en ting, og alle børn elsker høste, så man kan vippe. Og jeg lagt sådan en runde med videoen af. Og det var simpelthen alt det, man kunne lave på en, legeplads. Smid et like. Ja!